Hallo derude. Som du forhåbentlig har lagt mærke til, så stillede vi i søndags ugerne en time frem. Det gjorde vi, fordi vi har skiftet fra vintertid til sommertid. Og hvis du ikke har opdaget det, ja, så er det måske en god idé, at du lige får tjekket indstillingerne på din mobiltelefon eller lignende, så du ikke bliver ved med at komme for sent til dine aftaler. Og grunden til, at jeg står og fortæller det, det er selvfølgelig, fordi afsnittet i dag skal handle om det her skifte fra vintertid til sommertid. Men inden vi går videre med det, så har du måske lagt mærke til, at der står en mystisk person ved siden af mig. Det er Anna. Hej, og hej derude. Ja, Anna, hun er faktisk en del af kanalen her. Jeg har gået og gemt på hende i et stykke tid. Og hvad du måske ikke ved, det er, at flere af de videoer, du har set på kanalen her, der har Anna altså haft en ret stor finger med i spillet. Hun bruger nemlig meget af sin tid på at undersøge og dobbelttjekke de her oplysninger, som vi bringer i vores afsnit. Og også skrive ned, hvad vi egentlig skal have med, og hvad, sådan jeg ikke står og siger en hel masse sludder, som egentlig er ligegyldigt, når vi kan skære ind til benet og fortælle, hvad der er vigtigt. Og det emne, vi skal tale om i dag, det er jo faktisk også dig, Anna, der har gravet det frem. Mm. Hvad er det, vi skal fortælle om i dag? Kan du løfte lidt af sløret for det? Det kan jeg godt. Uden at afsløre for meget, så har jeg altså fundet 5 lidt sjove facts frem, om hvad det egentlig gør ved os at skifte fra vintertid til sommertid. Men mere vil jeg altså ikke afsløre, så Thomas? Ja, lad os bare komme i gang. Det første, vi skal tale om, det er kroppens biologiske ur. For ifølge forskning, så er menneskekroppen faktisk hele 5 dage om at vende sig til at skulle tidligere op. Jeg ved ikke, om du selv har bemærket det, men jeg synes bestemt, det har været sværere at komme op om morgenen i løbet af de sidste par dage, end det har været, inden vi skiftede til sommertid. Det forklares med, at vores kroppes biologiske ur følger solen. Og når vi stiller klokken en time frem, ja, så følger solen jo desværre ikke med. Og det er faktisk ikke kun os mennesker, der har svært ved at vende os til det her skifte. For selv vores små firbenede venner, de kan altså også mærke, at vi har sat uret en time frem. Vores kæledyr, de kender nemlig vores rutiner. De ved, hvornår de plejer at blive luftet, hvornår de plejer at blive fodret, og hvornår vi plejer at komme hjem fra arbejde og skole. Men selvom vores dyr ikke er 100% klar over, hvad det egentlig er, der foregår, så kan du i hvert fald trøste dig selv med, at der kun er 1 døgn tilbage til, at din krop den for alvor har vendet sig til det her skifte. Og hvis vi allerede har passeret fredag, når du ser afsnittet her, så tillykke! Du klarede den! Nummer 2 på listen er faktisk en smule skræmmende. Man har nemlig fundet ud af, at flere får hjerteanfald mandagen efter, vi har sat uret en time frem. Faktisk så stiger risikoen for at få hjerteanfald på lige præcis den her dag med hele 24% i forhold til det daglige gennemsnit i perioden op til, at vi skifter fra vintertid til sommertid. Derudover sker der også flere trafikuheld efter skiftet til sommertid. En kanadisk undersøgelse viste en stigning i antallet af trafikuheld på hele 8% i ugen efter, vi har sat uret en time frem. Det skyldes formentlig den træthed, vi oplever i perioden efter, som jo både går ud over vores koncentrationsevne og vores reflekser. Og som fact nummer 3, så skal du næsten kende den skyldige bag vores tradition med tidsskifte hen over vinteren og sommeren. Det var nemlig opfinderen Benjamin Franklin. Tilbage i år 1784, der skrev Benjamin Franklin nemlig i et humoristisk essay, at man passende kunne spare lidt på stearinlysene ved at sende folk en time tidligere på arbejde i sommerperioden, fordi her var det jo alligevel lyst udenfor. Han nævnte dog aldrig noget med at skrue uret hverken frem eller tilbage, og der skulle gå lang tid før, at det her det blev indført for alvor. Men da vi så nåede frem til starten af 1900-tallet, så begyndte flere europæiske lande faktisk at gøre det. Og her havde det noget at gøre med, at man gerne ville spare på for eksempel olie. Her i Skandinavien der indførte vi det så i år 1916. Lidt vildt, at så mange lande tog det til sig, og det i dag er helt normalt, når ophavsmanden, idémanden Benjamin Franklin, han i virkeligheden bare mente det som en joke. Som fact nummer 4 skal du også lige have lidt mere negativitet med på vejen. For det kan faktisk koste samfundet ret mange penge, det her skifte fra vintertid til sommertid. I USA var der for eksempel stor krise, da man skiftede til sommertid i år 2000. Her kostede det de handlende på de amerikanske børser, hold fast, 170 milliarder kroner. Fy for den. Som I nok kan gætte jer til, så var årsagen hertil primært koncentrationsbesvær og søvnmangel hos de mange handlende. Derudover viser en undersøgelse, at det tager den gennemsnitlige amerikaner omkring 20 minutter at stille sine ure den her time frem.
det koster det amerikanske samfund intet mindre end 10 milliarder kroner i tab af omsætning og arbejdstid. Heldigvis har vi da efterhånden mere og mere smart teknologi, som selv sørger for at skifte tiden automatisk. Og vi skal selvfølgelig også huske ikke at være for negative, for selvfølgelig er der også nogle gode ting ved det her med sommertid. Der er blandt andet påvist mindre kriminalitet i perioden efter vi har sat uret en time frem. I USA er der for eksempel målt hele 7% fald i kriminalitet i den her periode. Det skyldes blandt andet, at mest kriminalitet bliver begået, når det er mørkt udenfor, da det er nemmest for eksempel at begå røveri her. Så det kan godt være, at de handlende på børserne de ikke er super glade for det her skifte til sommertid, men det er tyve og røvere, altså heller ikke. Det var 5 facts om det her skifte fra vintertid til sommertid. Som du nok kunne høre, så er det ikke alle ting ved det her, der er lige fede, men der er der trods alt nogle positive ting ved det også. Og vi skal også huske på, at dagene de bliver længere af det. Og forhåbentlig så følger temperaturerne også snart med årstiden. Jeg håber, du kunne lide videoen i dag. Hvis du kunne, så smid den meget gerne et like. Og kyl også meget gerne en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis du har idéer til andre spændende emner, som vi kunne tage et kig på her på kanalen. Tusind mange tak, fordi du så med. Vi ses!